Nå kom til alle sammen. I dag har vi Lykke med som gæst på streamen, mand. Hej Jakob. Hej James. Hej Oliver. Hvad så, mand? Du er bare manden, Jax. Du er manden, Oliver. Hvad så, mand? Konen. Er det konen? No, Sage. I lost. Endnu et Tinder-match. Ak ja. Velkommen til Tinder-torsdag. Nice. Vandegamer med kone i baggrund. Ak ja. Hvad hedder det? Jeg har fundet ud af, mens vi lige var i gang med at starte stream, så fandt vi ud af, at Lykke, hun bare spiller Among Us. Så det skal vi da spille i dag. Det er vi bare klar på. Så nu raser den så. Jeg har langt blevet sendt på kontoret i dag, fordi vi spiller Among Us i skolen. Yo, the boys. Fuck, man. Man går bare Putin-walk op til kontoret så, man. Spiller kvinde så Among Us på mobil? Ja, det gør Frej jo også. Hvad fanden er det, du har til at gå rundt i nattøj? Det er fucking... Det er outfit, det jo. Kan vi få en håndsoprækning på, hvem vi mangler? Mig. Kan du ikke komme ind? Du skal gå ned på Nordamerika. Stentaft og Markup. Er det jeg tror, vi mangler? Jeg forstår stadig ikke, er det inde på stream, eller hvad? Jo, skal jeg lige give dig vital info. Jeg giver lige vital info her, gør. Du går ind på Discord, I gør. Ja. Så kigger du i det rum, vi sidder i, gør. Ja. Så kan du se en i toppen, der hedder 888 Keys, og han står live. Så trykker du på ham, gør. Så kan du se en stream, og så kan du sådan se koden, der står der. Kommer der sådan en stream op med sådan en live stream? Husk at like og subscribe. Koko. Thank you for the kind words, Mr. Casey. Jack har også den dame, der skal med. En mere. Har du joinet? Jeg har joinet, men jeg kan nå op. Hvad hedder du? Jeg hedder Yes. Hvorfor hedder du Yes? Yes. Ej, yes. Oh my god. Stentoft. Fordi når du skal snakke, så skal du også snakke. Du skal snakke hele vejen herover, jo. Så hvis du bare sidder og mumler der, hvor kan man ikke høre dig? Jeg mumler jo normalt. Mumler du det? Prøv at snakke højt og vi vand. Jo. Så. Okay, killede det inde i navigation. Jeg var sammen med Zulu linje 18, så... Jamen, det er confirm. Mig ned i O2. Nej, koms. Der var en eller anden, der løb sammen med mig ned i navigation. Eller lyset blev slukket. Og så jeg stod og klarede download. Og så blev lyset slukket, så blev han dræbt, og så løb personen ud. Undervand, men kan vi ikke lige få videre dem, der gik over til højre til at starte med? Så Ding Liggen, og hvem var det, Sorsfar? Jeg gik over til højre. Nej, jeg var ikke til højre, jeg gik ned Marco, okay, så Ding Liggen, Markup, og hvem mere? Var der andre, der gik til højre til at starte med? Ja, jamen jeg var nede i komps. Så du gik også til højre til at starte med, eller? Ja. Hvor gik du hen, Lille? Du skal snakke noget højre, tror jeg. Ja, men det fik jeg kigge op på din skærm, jo. Jeg gik over til højre, der til sidst. Jeg skulle lige se, hvor det var, jeg kom hen på korten. Jeg står der og skyder de der helt oppe på højre hjørne. Ja, vi er oppe i weapons. Ja. Ja. Okay, så hun gik og står. Ja. Nice, man. Nice, man. Jeg så gul gå forbi mig. Og du har ikke været inde i comms, eller hvad, Jax? I comms? Nej, for fuck snakker om min navigation. Nej, jeg står i comms. Okay, nice, man. Nu nåede jeg ikke oppe i navigation. Men Lykke, hun sagde, hun så gul oppe i, op i weapons. Ja, gå nedad. Gå nedad. Nej, altså jeg var ved der, hvor O2 var. Altså, og så skulle man skyde det der... De der stride der... Nej, det gør jeg. Det gjorde Lykke. Det gjorde du ikke. Så det kunne du ikke. Nej, men jeg gik forbi det. Ja, du gik forbi det. Hvor var du så henne? Så var jeg nede ved O2 og fjerne de der blade der. Ej, så er du ikke lavet andet end det. Altså, kommer du derfra, eller gik du derned? Han gik derned. Fra Whip. Hold op, Mik. Men jeg kan nå det. Okay, og I ikke set andre, der er derovre, eller hvad? Nope. Åh, for se, hvem har den der Mik der? Den er nok trælsen her. Det ved jeg ikke, sås på folk og sådan noget. Nå, skal jeg vote? Yep. Er dine mor gravid? Nej. Er min far gravid? Ak ja.
Jeg ved ikke om... om Pepe. Right, kældet ligger i security, og det er lige sket. Fordi ja, jeg så godt, jeg så godt den vente åben. Ja. I security. Okay, det kan ikke være Ebbe, fordi Ebbe han var nede i medbase sammen med mig. Ja. Der er en, der stod i security i sygt lang tid. Ja, jeg så godt camps procent. Security, der er der, hvor camps er. Ja. Er der nogen, der er sammen ude, og mig og Ebbe, vi er sammen i hvert fald. Jeg står derinde nede i Electric. Står du sammen med nogen? Lykkeund stod med gulv, meget gamet, sagde hun. Ja, i den der helt i midten. Okay, så gulv ja, og Lykkeund, de har stået sammen, eller hvad? Ja, admin. Jeg var alene hele game næsten. Jeg var kommet over fra admin, og så gik jeg ned til Electric for at tænde lys, og så lige forklare det der. Så hvor, du fik så lys, eller hvad? Yes. Okay. Så det var jeg da også clear, fordi jeg tror ikke, han kunne have noget derop, mens lyset var slukket. Og han ventede heller ikke, fordi jeg kiggede ud af venten. True. That's pretty true. True. Jesper, hvor er du? Nej, det er Lærke. Eller Lykke. Tak for det, Mikkel. Jax, hvor er du? Jeg er over i Navigations. Navigation. Okay. Vi er sammen med nogen, nej, jeg var det ene derovre. Altså, jeg tænker, enten så er det self-report, eller så er det Lykke eller Google. Ja. Jeg tror det er Lykke. Wow. Lol. Hvorfor? Fordi hun er en pige. Hun er pige? Yo! Don't pull that card! Okay, men jeg er ikke kun noget at se, så jeg føler bare, at vi skipper her. Ja, det er det, du skal skynde på andre. Ja. Det vil jeg også sige. Ja, det er selv dem, der ikke siger noget. Er det ikke bare at skip? Ja, det er bare at skip. Ja, folk er meget stille. Ja. Lidt for stille. Måske, ja. Måske. Det kunne også godt være Ebbe, siden der ikke har været nogen kills. Eller der kunne have været et kill sammen den eneste gang. Wow. Som Mikkel Ulle. Det er sådan tegn, tak til 14 måneder. Jeg tror, det var Ebbe. Og det gør du bare ikke. Hvad fandt det? Ja, det var det. Okay, det ligger i Electric. Stadig kun en død. Ja. Dem jeg så komme fra Lower Indiana, det var Gul og Ebbe, tror jeg. Kan ikke passe, at I kom fra Lower Indiana op i Reactor? Altså, jo, det var hele vejen. Hold da. Okay. Og så mig og Lykke, vi kom op fra Midbear. Og det er egentlig ingen af Jax, dem så jeg ikke rigtig, hvor det kom fra, hvis det overhovedet var over Reactor. Jeg står over i Reactor til at starte med at vente på folk. Jeg var ikke ved Reactor. Nej. Og så ville jeg sådan godt lade i forhold til Task. Men Jax, du har lidt knappen inden, gør du? Jo, men du kom ind, du er den første, der kom ind, og så stod jeg og holdt det knappen nede dernede. Ja, men jeg synes bare ikke, der var nogen, der holdt knappen inden, sådan da vi gik med dem. Det kan være, at du var lige stor og trollede eller noget. Kan man se noget den? Nå, på den måde, nej, det var fordi jeg ventede på, at der kom en. Det er fordi jeg skulle lige op og tjekke, om der stod en deroppe. Okay. Så jeg sad bare og ventede på, at der kom en. Altså, Ebbe og Marco var inde i Electric, eller hvad? Ja, jeg er sorry. Okay, jeg tror lidt, Ebbe og Marco er de to imposters her.
Ebbe og Marco. Ja, de er de eneste to. De er lavet fra Navigation og ja. Nemo Shields. Ja, ja, præcis. Nå, det er det ikke alligevel. Hvad er du at sige, Ebbe? Jeg ved ikke engang, du tror, er utrolig stille, Ebbe. Ja, det, okay, det er jeg jo altid, bro. That's kind of sus. Så lad være med at være stille altid. Okay, måske tror jeg faktisk lidt, Ebbe nu. Hvorfor? God mening, så er der bare Marco, der bare dræbte dem alle sammen. Kæft, Marco, han bare været på killing spree, man. Altså... Hvis jeg andre ikke har noget at sige, så... stemmer jeg, Ebbe. Det er bare ret dumt at stemme på mig, når jeg har det på mig. Lykke, hun stemmer for Skip, eftersom vi er ved at have vundet. Det eneste, jeg har, det er, I to gik sammen ned mod Engine. Nå, så kan det jo også lige så godt være Marco. Jamen, det er også derfor, jeg tror, det er jer to. Det er Pepsen. Jeg tror, det er jer to, og så står I kommer for hinanden. True, that's really true. Skal I ikke stemme Marco ud med det samme? Jo. Hvorfor fanden stod du så lang tid ved den der, Marco? Jeg er lidt lort til at skrive. Eller til at... Nice, der var lige sådan... Var det ikke sådan 5-6 sekunder tilbage eller sådan noget? Jo. Hvad hedder det... James, kom du ikke efter mig derned? Jo. Marco? Hvad? Du... Vi mødtes i... Hvad hedder det? I Sturridge, gør? Ja, nej. Jo, det er ret sikker på. Må jeg ikke holde sige noget? Nej, det var væk. Lykke, må gerne sige noget. Hvad så? Okay. Jeg stod sammen med Lille og Gul mange gange, hvor de ikke har dræbt mig, de har haft mulighed. Den eneste person, jeg kan stå sammen med, det er Jakob, som der kunne dræbe mig. What the fuck, hvad mener du? Siger det bare. Jeg er ikke... Okay. Men Marco, du var i Sturridge på et tidspunkt, gør? Ja, nej, ikke i den her runde. Jeg synes, du tåler så meget. Jeg er svær, hvad jeg så dig fra i Sturridge. Men okay, du må godt stemme mig, men det... Nej, men det er ikke det, jeg vil sige. Jeg vil bare sige, at så gik du over mod Comstead, da reaktoren lød, ikke? Altså, jeg var kun ved admin, og så var jeg ved, så gik jeg så op i karakteriseret, og så ind til weapons og alt det der. Ja, og så var du ved navigation, da reaktoren lød, ikke? Jo. Og Lykke, hun var i storage. Gik du ud af gamet? Seriøst, hvorfor er det mig, der skal hjælpe? Okay. Og jeg ser en i... Hvad? I lower engine. Jakob, hvor var du? Nu her? Ja, i den her runde her. Altså til sidst, eller bare sådan generelt? Bare til sidst. Eller bare kom med i din rute, vi har 30 sekunder, masser af tid. Jamen jeg var over fra Cams af. Eller jeg tror jeg startede med at gik ned i storage, og så gik jeg igennem lower engine op til Cams. Så var jeg i Cams, og så gik jeg på vej hen mod O2-rummet. Og så kom jeg så derhen, og så stod Marco bare fiddlet lidt med den der, og sådan ja. Ikke rigtig kunne finde ud af det. Fuck, jeg har lyst til at skrive Marco her. Jeg tror også, det er Marco. Ja. Jeg skipper. Marco, skip. Yes. Hvorfor vil Marco skip? Okay, jeg skal ind der forlade. Jeg faldt ud. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Yikes. Vi vandt. Fuck, man, det var bare solo win det der, mand. Jeg håbede vi kunne lave task færdig på det der tid der, men altså desværre. Fuck, Ebbe, hvad laver du? Du laver ikke en eneste kill. Ja, men fuck, hver gang jeg ved, der står de i klump. Har du på ingen måde. Så må du da lave noget sabotage, de er splittet op. Lykke, hvorfor lige du også der, mand? Jamen, det var så fandme et uheld. Jeg ved ikke, hvad jeg fucking fat finger, Jimmy.